Nej, det er blevet påske herinde i Creative. Det betyder nok også snart, at der kommer påskeskins. Det glæder jeg mig lidt til. Men i dag, det er simpelthen, det har ikke noget med påske at gøre. Vi skal spille et Defron. Ja, det hedder et Fun Run, men det er det samme som et Defron. Og jeg er i det danske tøj i dag, fordi det er lavet af en dansker. En, der hedder Lasse Juhl. Jeg har vist spillet et hans maps før for lang tid siden. Og det var et godt map, det kan jeg huske. Så nu tænker jeg, nu prøver vi det her. Og det der, jeg har, altså, ja. Jeg prøver at finde, der ligner dansk, jeg kan lave sådan en kryds med dansk flag på PX'en. Det vender lidt forkert vej. Så det blev sgu ikke særlig dansk, men ja, det er lige det, jeg lige kan komme til. Sådan, det er det bedste, jeg lige kan komme på. Så starter simpelthen i mørke her. Okay, vi ser, hvordan og hvorledes det her, det kommer til at gå. Tænker ikke, at... okay, der er en Twitch. Der er ikke nogen traps. Jeg tænker ikke, at, hvad hedder det, at det gør noget, at der er minimap på. Jeg kan altid bare, hvis det er for... Wait, når det nu er med til at lave noget, eller hvad? Hvordan? Lad os lige spille sådan noget her. Sådan der. Og... Ja. Okay, det kan jeg kun leve lidt. Nej, jeg forkert. Okay, det er ret langt, sådan jeg har prøvet sådan noget her. Jeg starter godt ud. Det skal nok blive godt der. Det tror jeg på. Så lang tid siden er det heller ikke. Nu er det jo galt det der. Den der er mere. Very nice. Er der også en trap her der? Nej. Okay, det er allerede sådan... ikke svært. Men der er allerede noget udfordring. Oh fuck, det var alt for langt. Okay. Jeg tager mig sammen nu. Jeg har også min sens. Den havde jeg glemt at ændre. Derfor. Det er bedre nu. Alt for højt, ja. Okay, det er ikke en god start. Og så når man lige har haft en lav sensor, så skifter op til en høj. Det føles så mærkeligt. Det skal jeg være med. Men det er slet ikke meningen, jeg tror faktisk, jeg vil ikke lige være tænkt. Okay, så er der noget speed med traps igen. Det burde ikke være det sværeste. Fuck you, Lasse. Lasse Juhl 89. I do not like you. Okay, så det, jeg kan huske, hvor det var henne. Det var her, ikke? Der, tror jeg. Så har man ikke noget fart på, jo. Kan man løbe her? Det kan man godt. Okay, det er skidevand. Skal man hoppe? Jeg tror, man skal. Nej. Nemt. Det er overhovedet ikke meningen, men det er lige meget. Okay, det var... Okay, så er den... Okay. Voldsomt nok. Og den gik... Den tager vi lige igen. Sådan der. Sådan noget impulses. Man må ikke gå ud i boksen, den er noteret. Sådan der, okay. Så skal jeg herover. Ja. Så skal jeg derop. Wait, what? Jeg tror, jeg havde 8. Skamet? Så har kun 3. Så 3. Hvorfor kan jeg ikke lide? Jeg synes, det stod 8. Det går godt. Det går rigtig godt. Jeg tænker alt for... Altså, jeg tror, jeg skal hoppe helt vildt langt. Det sker jo ikke. Jeg skal bare stille og roligt. Det nu har jeg 6 stykker igen. Det er derfor, vi har mig før. Men det går godt, det nok, hvis jeg bare skal bruge en. Der er det godt, at jeg lige har nogle ekstra med. Der er godt, at jeg lige har rigtig mange med. Det var godt, at jeg lige... Skide godt, at jeg lige havde nogle ekstra med. Helt fint med mig. Og B-hop. Så er der noget Neo. Det kan vi lige vise. Det kan jeg godt. Og så kan man godt klippe fra. Okay, jeg klarede den. Jeg tænker, jeg vil klippe sådan til, når jeg klarede den. Skide godt. Og den anden vej. Okay, nu bliver den lidt hurtigere igen. Det er fint nok. Så er det måske ikke så galt. Så dem her, de er ikke så svære. For hvis man lige kender en trækket til dem, man skal bare stå ned i hjørnet, så bliver man ikke ramt.
Og hvad er det her? Hvad er meningen med det? Okay. Nej, oh. Jeg tænkte, det var en speedpad af sådan en... Ja, man fik uendelig boost med. Man skal selvfølgelig gøre sådan her. Åh, den der. Og... Åh, den der. Så er vi bare flyvende. Jeg tror bare, jeg skal holde min gift, hvis jeg skal... Det er ligesom om, at når jeg åbner min mund, så går det galt. Så jeg skal bare... Nu siger jeg ikke noget. Kan jeg se? Hvis jeg ikke siger noget, så går det meget bedre. Så det bliver en rigtig god video, når jeg ikke kommer til at sige noget som helst. Okay, det er det ikke så svært. Men jeg tror lige, jeg skulle have fældet i hoppet, derfor jeg burde snakke igen. Ej, det var da ikke sjovt, hvis jeg ikke siger noget, så det tror jeg lige, vi gør alligevel. Og vi skyder lige over her. Ja. Vi fik checkpointet. Vi skal... Dobbelt impuls, okay. Med is på, det bliver rigtig godt det her. Ja. Vi har den anden vej også. Ja. Og vi skal hoppe. Og... Vi skal igen. Jeg troede lige, det var en trap. Okay, vi er allerede den femte del af vejen nu. Det er jo altså noget. Så jeg er flyvende nu. Shadow bombs. Okay. Super Mario Jump. Wee. Oh shit. Og så er bare, man skal undgå at ramme gulvet her, så man skal ligesom hoppe sådan der. Sådan der. Professionelt til det her. Ja. Stadig ikke noget is, vel? Nej. Er der et hul i den her? Det er da sikkert et eller andet sted, men så hvis der er det, så finder vi det. Hvis der ikke er, så er jeg bare gud. Sådan der. Okay, hvad skal vi her? Vi skal hoppe. Hop, og hop. Lad os gå måske stoppe ved den der væg, for jeg fik ikke checkpointet. Og store hop. Og stop. Og checkpoint. Sådan der. Det var den første fjerdedel af dette funrun. Easy. Det går galt. Det gjorde det ikke. Okay, så er der noget lille smule dropper her. Burde heller ikke være det... Jeg vil lige have de checkpoint der, inden jeg gør noget. Tak. Okay, det er ikke så voldsomt. Det her skal lige... Nej. Og så er den der. Det gør det ordentligt også. Okay, så er der været her. Bait. Og hop. Det jeg prøvede at sige, det var bait. Og hop. Hvorfor er det så svært? Nej, fuck. Bait. Og... okay, jeg skal bare hoppe til jo. Nu skal vi lige over trapsene. Ja, kalkuleret. Med... Nej. Igen, så siger jeg lige, at det er kalkuleret. Så tror man, det er det. Men så begyndte du fint at åbne op på munden, så går det jo galt. Det skal jeg lade med. Så går vi sådan her. Se igen. Meget bedre. Det er fordi, jeg begyndte at snakke. Har den der. Meget bedre. Jeg tror, på et tidspunkt, jeg tror, der er en trap inde bag dem her. Nej. Og... Så er det der. Ja, så skal jeg lige sådan der. Og det er aldrig forstået, men hvorfor det er, at dem her, de går så nemt af. Men når de er i gulvet, så skal man meget længere ind over dem, selvom det burde være det samme. Det forstår jeg ikke helt. Jeg er rundt 25 døde, men vi er på level 32, så jeg indhenter sådan, at jeg ikke har et død per level. Okay. Shit. Okay, så skal vi derover, og så skal vi over den modsatte side måske. Så... Og den der. Så er der sådan nogle her. Ja.
Okay. Og noget speed. Og speed og speed og speed. Og... Kan han ikke blive doven nu? Lasse, hvorfor bliver du så doven? Men det plejer det altid at være ved sådan nogen her. Så er det sådan... Starter svært, så bliver det nemt. Og så er der sådan nogle svære levels til sidst også. Det er det samme. Bare går der is, men det er det samme. Han går bare sådan her. Yeet. Ja. Og det er den der, mens jeg snakker. Ja. Så mister bare min ballon. Det var jeg så glad for. Det er sådan en, man kan sikkert vente på, at der kommer flere balloner, så kan man bruge to. Men... Kan man det? Kæmpe heks, det gør vi. Yeet. Meget nemmere. Meget nemmere. Så det er ikke mening, men det er lige meget. Det er ikke mening. Stadig ikke... Oh. Joink, mate. Der skipper vi lige et par levels der. Det er jo, hvad der sker. Det er sådan, det er lidt uheldigt. Ja, yeah, why not? Oh shit, kan jeg det der? Ah! Det er jo ikke svært alligevel. Nu skal jeg nok smide den. Nu har jeg lige snydt nok. Så må han jo bot sikre den. Eller det er ikke engang bot, det er fordi jeg er fucking smart. Så det er jo klart, at jeg lige ser sådan... Jeg lige tænker lidt længere, end det normale menneske. Det siger vi ikke nogen. Heller ikke det der. First try. Der. Ja, yeah, da. Ja, ja. Vi så ikke, jeg brugte to skud på det. Okay, så jeg skal... så skal jeg først baite. Så skal jeg... Hop derfra. Okay, skide godt. Nej. Men der skal lave den en perfekt input, tror jeg, for det bliver højt nok. Jeg synes godt, han kunne gøre det i dag. Det ligger også godt, at det ikke noget med bestemmer mere, det ved jeg ikke. Men det er da lidt mørkt. Var det også mørkt til at starte med? Jeg kan faktisk ikke huske det. Sådan der. Ja. Okay, så det bliver et mørkt rum. Der er noget der, og noget trap. Og noget trap her. Og et eller andet her. Og... Nemt. Så er der en jetpack. Og der skal den larme af helvede, så vi skal se lige under kun nogle trap. Psss. Og det kan jeg ikke finde ud af. Fuck, så kan man ikke engang... Okay, så tænker man bare jump. Det kunne man ikke. Never mind. Sådan der. Og så er det her. Hvad? Må man ikke... Nå, man må ikke tage jetpacken med. Men man må godt snyde på alt. Så den anden måde, jeg snød, det er faktisk legit nok. Okay. Så har man vel taget et eller andet, den der kunne få. Okay, den har ikke lige set om, den der. Det indrømmer jeg gerne. Så vi skal lige... Sådan der. Og så yeet. Og... Ja, jeg tager det stille og roligt. Der er ikke nogen grund, ikke noget pres. Destroys the... Så ligesom der mangler et ord. Men ud fra, at vi skal... Sådan der, og... Ej. Det gik meget bedre første gang. Jeg vil ikke lige... Sådan der, okay. Her der skal jeg lande. Sådan death barrier. Der skal fart på. Ja. Nå, det er her. Okay. Så vi skal lige vente her. Og så ser vi. Hop. Og dropper. Perfekt. Du får der en herop også. Yes. Eat. Ja. Og. Okay, vi er over halvvejs nu. Okay. Okay, det startede meget svært. Det blev lidt nemmere med tiden. Gå til mig. Nu er det jo, jeg tænker... Kan man ikke bare... Okay, det kan jeg stå og vente på. Man kunne måske stå og vente på, at der kommer en ny gave. Wait a minute. Shotgun. Hvem skal pumpes? Godt, der kun siger vi.
prøver lige igen. Det var det ingen der. Vi prøver lige igen. Okay. Okay, skal jeg lige prøve noget her? Du skal da. Okay, er I klar? Nu har jeg lige... Jeg har lige justeret lidt min sens. Er I klar på det vildeste shot nogensinde? Så det her, det er min normale sens. Det her, det er en DP på 12.000. Så det vi gør. Vi skal lige... Hvad vej skal jeg? Jeg skal... Nej, hvad vej skal jeg? Han er der. For! Okay, så... Det vi skal, det er, at vi løber her, og så laver vi en 3.700... rigtig mange gange... drejning, og så... nakker vi ham. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Oh my god, okay. En gang mere, vi kan godt. Måske uden hop. Okay, det er en dope idé, det her. Okay, lige prøv det en gang mere. Ellers så spiller det bare helt normalt. Hvor poppen den der? Sådan der. Nej. Sådan der. Okay, og så... det bliver uden hoppet. Og så går jeg bare sådan her. Yay! Ja, det kommer rigtig skidt. Godt, det er så meget liv. Ja, det var måske... du følte hende, bare fordi man lige har sådan der selv til et sekund, så... ja, et minut, eller hvad det var. Så følte jeg bare så mærkeligt. Langsomme drej! Meget langsomme drej! Meget langsomme drej! Nej! Så er dem her, som ser ret nemme ud. Og det er de sikkert også. Det er de, okay. Det er bare, jeg plejer bare at være dårlig til dem. Og man skal hoppe over dem. Det er faktisk god mening. Okay, det er faktisk svært. Bait? Nej, det får jeg ikke noget af. Jeg tror, det er det, jeg level er fældet mest på indtil videre. Der er traps hele vejen, så jeg skal... nej, jeg skal lige stoppe op. Okay. Så... er der fuld fart på her, kan jeg godt fortælle jer. Jamen, det går sindssygt hurtigt, det her. Vi skal lige sådan der. Sådan der. Ja. Woo! Ja. Se, det er pære nemt. Man skal... jeg vil ikke bruge... jeg vil kun bruge de tre, man skal. Jeg kan godt have flere med min tøj. Det er bare, fordi jeg samler nogle ekstra op. Jeg vil klare den rigtigt. Men jeg gider af det. Godt være, vi bare... Godt være, vi lige kommer til at snyde den. Det er jo, hvad der sker og sådan noget. Er der ikke nogen trap? Der er trap der. Og hvad gør man her? Der skal man bare hoppe. Løbe. Der er sikkert en trap her. Nej, det er der ikke. Man skal bare hoppe. Okay. Yeet. Og yeet. Ja. Okay, så er der noget med is. Der var et hul, man skulle ramme. Jeg skal altid prøve at gå desværre for mig selv. Okay, bare stille og roligt. Der er ingen grund til at fuck så meget op. Christian. Perfekt. Jeg vidste aldrig, at man fik mere fart på. Nu bliver det hardcore. Er der en trap her? Nej. Er der en trap her? Nej. Er der en trap her heller? Jeg stoler bare ikke rigtigt på ham. Okay, så skal man... uden at ramme dem der. Gå den forkert vej hver gang. Der kommer vi højt op. Jeg stiller mig oven på den hver gang. Jeg vil bare gerne lige igen. Nej. Okay, ja, altså de der døde, de begynder lige stille at tælle opad nu. Nu er jeg snart ikke... det er også træls, at de er et level. Som bare er... Nej! Jeg er døde. Så er lige så mange døde, som det level, jeg er kommet til. Ja. Det er så ikke så slemt. Det kan jeg. Okay, jeg er en død bagud. Foran. For jeg er på 71. Jeg har krævet 70 levels og død 70 gange. Så det er faktisk... lige nogle levels, hvor jeg ikke dør på. Det kunne være rigtig lækkert. Så jeg kan holde mig under 100 døde, som jeg forventer de sidste levels, de bliver sammen og svære, men altså, også selvom det er et fun run. Okay. Hamster balls.
Jeg ramte ikke checkpointet. Bro, jeg baller ind her. Hvad hvis jeg hellere vil kaste den der vej? Det kan man ikke. Nu gør vi det bare lige. Fordi så gør, nu gør vi det, når vi har sagt. Nå, hvordan? Er der checkpoint? Nope. Det var ikke meningen. Kan man det her mere? Jeg ved ikke, om man kan det her mere. Jo. Sagtens, okay. Hvis man kan ikke hoppe sådan på dem mere. Er den her, jeg skal være? Er der sådan nogle døre, der åbner sig? Okay. Kan man nå? Okay. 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 Ja, åbner sig okay mange gange. Sådan her. Nej. Okay. Så her skal jeg. Yeet. Yeet. Det var det. Okay, det kan man åbenbart ikke. Det er ligesom, den er ikke indstillet ordentligt, den der. Så det, nej, det bliver ikke noget. Men der klarer jeg den. Okay. Færre nok. Så her der skal jeg. Yeet. Langt impuls, og så skal jeg herop. Og ish. Og... Jeg kan ikke også ned. Nej, det kan jeg ikke. Fordi så det er dårligt nok. Det kan jeg godt. Skøt! Er det ikke? Det kunne jeg godt. Bede. Oh no. Vi satte lige på, det fungerer stadigvæk. Ja. Ikke nogen trap. Jeg kan fanden pludselig tænke. Der er en anden tak, der hedder med rooftop. Everybody on the rooftop, rooftops. Ja. Det er så det, jeg kan have den sang. Okay, så man skal... Skal jeg stå her? Det skal jeg næsten. Eller skal jeg? Jeg skal nok lande oppe på den der lille prik, så jeg kan nå at hoppe. Kan man egentlig ikke også bare? Er det her ikke noget nemmere? Den gik ikke af den der, det er lige meget. Sidder. Og så... Jo, meget nemmere. Så er det sgu svært, du. Og man skal lige bede det her. Og da... Det var så hurtigt nok, så jeg ser det, mand. 85, jeg er død. Jeg er hentet op igen. Nej, nu skal jeg derop. Okay, det var ikke så svært. Derop. Det er sådan en perfekt impuls, vi er ude i her. Okay. Det kan jeg godt finde ud af. Tror jeg. Ja. Yeet. Og vi går bare direkte ud i det, fordi... Nej, det skulle jeg ikke gøre. Og yeet. Og nej. Okay, jamen så går det... Det er okay, jeg dør. Jeg skal bare ikke dø igen nu. Hua. Og yes. Og ja da. Og ikke nogen trap heller den her gang, vel? Nej. Tak. Okay, så skal man lige... Wood. Dør jeg nu? Ja, selvfølgelig gør det det. Okay, det var fint. Ikke gå af. Tak. Thank you. Nej. Nej. Nu er jeg bagud igen. Nej, så kan det jo også være lige meget, altså. Se engang. Jeg tog et min en. Nå, det er fordi der bots, der jeg tænkte, hvem fanden har jeg nakket? Ja. Yeah. Og. Og der. Og. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Og så skal vi indhente noget tid nu. Eller ikke noget tid. Det er nogle døde. Yeah. Okay, så her skal vi. Der. Og der. Og der. Og igen. Igen. Igen, tror jeg. Er ikke bare det, man skal? Skide godt.
Nej, det går nok ikke. Okay. Vold. Og det ser bare ud til at være langt, det her. Vi gør et eller andet her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Er der en trap? Nej, det er det ikke. Okay. Jeg kan jo bruge mappet, men... Har jeg gider til at gå ind? Okay, lad mig kigge. Vi går hele tiden til venstre. Stoler vi på det her? Der er en trap. Mange døde har jeg. Jeg har lyst til at kigge på mappet. Jeg kigger på mappet. Jeg tror, den blinde gud. Og det er det der også. Ej, det har lyst til at være med på, det kan jeg godt se. Men alle snip gælder, det gør det. Reglerne er at score minimap af, så det er jo her, det er jo hans egen skyld, kan man sige. Ikke en trap. Okay. Yay! Fuck! 94. Hvad level er jeg på? Okay, jeg endes igen. Det er ikke umuligt. Jeg skal bare have en god impuls her. Det var ikke en god impuls. Nu er jeg lige igen. Sådan der. Den er god. Nej, der sker sikkert. Sådan der. Ja, den er god. Ja. Yeah. Nej, jeg skal hoppe. Åh, jeg indså det lige, da jeg stod. Det findes ikke noget. Oh my god. Jeg kommer til at dø 100 gange. Og hop. Ja. Åh nej. Det er jo bare fuldstændig. Okay, det er måske ikke så slemt. Ja. Okay, ej. Okay, ikke bug. Not the time. One block jump. Wait, hvad? Nå, så jeg skal. Jeg skal B her. Okay, det er okay. Jamen, du er en gang mere. Og det kommer til nu. Det går ikke. Okay, så skal den her med. How? Kan man bait? Okay. Okay, fair nok. Det var okay. Bare bedre forventet. Sidste level. Hvis jeg klarer den her first try, så er jeg ikke død 100 gange. Kom på. Jeg ved ikke, hvad der sker mere. Jeg døde ikke 100 gange. Det var min mission. 99. Hvordan ser det? 99. Oh my god. Ikke sige, at det er et ekstra level, hvor jeg så kommer til at dø. Vel, nu tjekker vi lige, at der ikke er et eller andet. Det tror jeg ikke, det er. Hvis det ikke kommer til et eller andet her, kommer jeg bare op i luften. Er det hjerte? Man ser simpelthen hele mappet her. Er der også en... Hvad står det her? Gosser21 on Twitter. Det er mig en, der har hjulpet med at lave mappet. Går jeg ud fra. Tilbage på level 2. Jeg har lavet noget creative, så det tænker jeg, det har jeg lige lyst til. Også fordi, der sker ikke noget lige nu. Der kommer nogle challenges, dagen I ser det her, så jeg går ud fra dig i morgen. Når I ser det her, så kommer der en video med nogle challenges. Nogle vil I se på, jeg skal optage en masse inden fra Nordland også. Den dag I ser det her. Så jeg ved lige, hvor det er for travlt. Nu må vi lige se, om jeg når at få en video ud i morgen. Hvis I kunne lide den her video, må I meget gerne smide en like. Og subscribe på kanalen. Det vil sætte kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så er det ikke andet at sige, når kan I have det godt. Og vi ses i næste video. Hej hej.